Jamen det, der er det interessante, det er jo i virkeligheden, at vi har at gøre med en målgruppe, som er den målgruppe, der er allermest på nettet i det hele taget. Det er dem, der ser allermest net- og social medieindhold, de unge. Men når det så kommer til at engagere dem, så ser vi faktisk et fald i engagementet. Altså der er ikke særlig mange, der liker, de deler ikke, og de kommenterer ikke, ligesom vi voksne. Og hvad gør man så som voksen kommunikatør, når man skal ramme den her målgruppe? Man sørger selvfølgelig for at brede sig ud på platformene, for de er faktisk på mange flere forskellige platforme. Og så er man også på de platforme, som vi kalder dark social, altså dem, hvor du ikke kan tracke data og tracke deres aktivitet, men til gengæld får nogle ret dybe og gode samtaler peer-to-peer, altså bruger til bruger, mellem kommunikatøren, mellem den, der er afsender, og så den unge. Og det skal man altså satse mere på. Der er nogle små tips og tricks i forhold til det her med at lave video til nettet. Og det er altid at tekste, og det er at lave en handling, som ligesom har nogle flere peaks end en klassisk berettermodel, som vi plejer at bruge med noget optrapning. Og så kommer klimaks, og så er der udfasning. Der skal vi i højere grad tænke i hele tiden at have klimaks, og så skal det være meget kortere, end vi regner med.